Yes. Så er jeg landet i Texas. Så var vi ved at ride en tur ude i Texas. Så sammen med ham her, min ven. Vi røg. Nej, vi ridede. Vi red. Vi har faktisk ridet en del her de sidste par dage. Stille og roligt. Vi havde et par krikker med i flyet. Så der var nok sådan noget ulovlig import, sagde de godt nok. Det var ikke så godt. Men det tog vi stille og roligt, så vi fik da krikkeren med. Så det er du... Til sidst, der gjorde vi noget. Så vi fik krikkerne med til sidst. Inden vi tog afsted, så aftalte vi, at vi skulle leve under, hvis I kender det, Carpe. Det vil sige, at vi skal... Det ved du. Jamen, at vi skal sådan tage dem ro og leve i nuet med hat på, fordi det er Carpe Diem. Det er derfor, vi har ridet så meget. Fordi vi er ude at nyde naturen. Vi er ude at nyde naturen. Det er solnedgangen. Det er solnedgangen. Det var bare tossefint. Det var smukt. Så dengang så sagde han bare, vi var ude ride. Så siger han lige pludselig, fordi der kommer sådan 2 lille piger ridende. Så siger han så til mig, vi skal ikke have noget. Så siger jeg bare, nej, jo, de kiggede så kiggede de, så red vi videre. Så sagde jeg til ham, vi kan ikke engang komme ind, kun i røven. Så siger han så sagde min ven, så sagde han... Jeg har også bare fået en sådan her, sagde jeg. Men så sagde han nemlig, fordi at vi skulle bolde med tidskolen. Det kunne vi slet ikke, for vi gider ikke have blod på tissemand. Så sagde jeg bare, nej, vi skal jo nyde blødpølse. Så sagde det så meget som blødpølse til aftensmad. Ja, det var ret klamt sagt. Det var faktisk... Så redde vi bare med du synes, det var meget sjovt, lige i Tave? Ja, det var fordi, vi redde med solnedgangen der. Det var smukt. Ja. Kan vi få kameraet op på solnedgangen deroppe, eller hvad kan vi gøre? Nej. Prøv at se den deroppe. Den hænger lige så fint. Sådan ser solnedgangen ude i Texas. Der er faktisk mange myg her sådan i Texas. Der er mange heste herude. Ja. Det er dejlige heste, vi kan ride på. De har nogle flotte tisse. Det er græsvæk. Nu kommer myggen også, skal jeg mærke. Vi skal i seng. Nej, vi skal i seng nu. Paul. Det er også Peter. Jamen, så vil jeg sige... Eller Paul, ikke? Paul, eller... Nå, nu kommer han igen. Så vil han lige pludselig gøre det igen. Sæt dig ned. Jeg vil ikke sove uden dig. Nej, det ved jeg godt. Okay, hvorfor er det, du ikke kan sove uden mig? Jeg har sådan en stor tisse, mand. Men du siger altid, når jeg vågner, skal du have min tepose i munden? Så siger jeg bare, at du vil være i det klunker, det jo. Det klunker, jeg har sat i munden på mig. Sådan en tepose. Så sagde jeg, det er jo meget sjovt. Hvis man er træt og lidt sur, så bliver man glad for morgenen. Ja, sådan, det kan godt blive sådan en tepose, eller hvad siger du? Nej, det har jeg prøvet. Det var kun dengang, jeg var sove om morgenen, så må det bare blive de klunker i munden.